I'd shoot you. Der er fuld fart på hele dagen. Mm. Men det er min nye pli. Og prøv at se, hvad jeg også kan. Forklaring. Libero Thin Power er resultatet af et godt samarbejde med danske forældre. Sugeevnen er helt uden sammenligning. Mærk selv. Nu tisser jeg igen. Mor mærker ikke noget. Og det gør jeg næsten heller ikke. Libero. Sikker, fri og god mod numsen. Prøv også Up & Go. En rigtig ble uden tape. Man kan sige meget om Norge. Jeg drejer altid til Norge, fordi jeg synes, det er bedst i Norge. Der er altid masser af sne, og så er det er næsten altid det perfekte sted. Det er bare altid solskin og masser af sne. Og jeg synes, Norge er det perfekte sted for vinterferie. Jeg kunne godt blive nu mere, det lover jeg dig. Vi tager altid til Norge. Få vinterguide Norge på Hydro Texaco, hos rederierne eller dit rejsbureau. Norge for krop og sjæl. Maizena pizza dej gør det nemt at lave en hjemmelavet pizza. Tilsæt kun vand og dit eget lækre fyld. Maizena gør det nemt at lave en vellykket pizza eller grøntsagstærte. My water broke. Well, we'll get you another. No, my water broke. 20th Century Fox presents the comedy event of the season. Where is the bloody doctor? Here I am. Oh! 9 months. Camilla Martin, et første. Hver gang du spiser, spiser du dine tænder med syreangreb. B6, vi prøver lige igen, ikke? Hver gang du spiser syre, udsætter du B6. Du skal også holde sadlen op, når jeg skal sige noget. Man kan ikke bare sige, at jeg altid har B6 med i tasken. Jeg kan jo ikke rende rundt med en tandbørste hele tiden. B6 indeholder naturens eget aktivstof karbamid, som øjeblikkeligt neutraliserer den syre, der giver huller i tænderne. Klinisk dokumenteret. Jeg er helt til grin lige nu, jeg ved godt. Hvis dine indtægter eller dine fradrag også har ændret sig væsentligt, så husk at indsende forskudsskema inden 10. oktober. Efter ham! Husk det nu, 10. oktober! Køb i unge og få ekstra det nye Absolut Let's Dance Magazine. Absolut og vi unge præsenterer Absolut Let's Dance 9. Nu igen med alle de største dansehits. Spørg efter Danmarks stærkeste dance compilation. Absolut Let's Dance 9. Køb den på CD nu. Men jeg bryder mig ikke meget om at udtale mig til et program, der så elitært udelukker alle af mit køn. Det har jeg da aldrig nogensinde hørt magen til. Hvad fanden bilder jeg ind? Du kunne lave dit eget program, for eksempel, der kunne melde sig til mændene. Eller måske kunne man kigge med nu her på torsdag, hvor vi har lukket en hel masse dejlige mænd i studiet. Vi skal høre, hvad de mener om os kvinder. På gensyn på torsdag. Ja. Verden forandrer sig hele tiden. Det gør nyhederne på TV3's tekst-tv også. Vi opdaterer døgnet rundt. Skaff dig et hurtigt nyhedsoverblik. Vælg selv hvornår. Vi er der hele tiden. Nyheder fra hele Danmark. Find dem på TV3's tekst-tv.